Straffespark er taget hurtigt. Jakob Ankersen får vendt på kanten af feltet, løfter den ind mod Stage, der tager den med. Stage får tæmmet. Stage banker over mål. Første god mulighed til AGF. Manden i fokus som anførbenet, Jens Stage. Får lov til at tage det hurtige frispark. Det er fint. Det er som om det lige er ved at gå i stå for Ankersen. Stage, han finder sin position her, og der er han jo dygtig. Altså, vi har lige omtalt ham op til flere gange og så ham også. Den anden i kamp mod Vejle, hvor han lå lidt mere til højre. Jeg synes jeg faktisk, han var tæt på at være AGF's bedste offensiv kort i den kamp. Omstillingsmulighed sønderjyske. Christian Jakobsen glider forbi et par midtbanespillere fra AGF. Der er masser af plads ude i venstre side til Mart Lieder. Angrebsmarkeren Vilsum kalder på den. Mart Lieder går selv. Slår den ind foran, og Christian Jakobsen har en giga mulighed for at gøre det til 1-0. Det var en stor mulighed. Rent faktisk en kæmpe chance. Skabt af Lieder. De afgiver pladsen med det samme af AGF'erne. Blume med en god aflevering. Bundu bruger lidt af sin fysik. Mikanovic tager med på den anden side, men Bundu går selv. Bundu igennem, og AGF på 1-0. Powermål fra Mustafa Bundu. Stage er væk fra den centrale position. Derfor er der plads derinde. Det er en god aflevering, og så har han styrke. Han har styrke til at holde modstanderen væk, men han har straftsugt også styrke til med sin venstre fod og dreje rundt om Marfeldt, og så bare sparke den her i to tos på bolden. 1-0 AGF. Det er en simpel opbygning, men det er bestemt til at skrue efter en simpel opbygning. Og jeg tror egentlig, det er derfor AGF har stået lidt lavt, fordi de ville lukke Sønderjyske frem. Det er bare slet ikke lykket for dem før for alvor nu. Ind og møde det her hjørnespark. Bagerst ligger Lauchs og Jakobsen og Marfeldt på stolpen. Absalonsen trykker nærmest på kassen. Marcel Rømer i en god position. Super sendt afsted af Marcel Rømer, der forsøger at følge den op i krogen. To glimrende tilbud til Sønderjyske. De har også haft en hel forsæson til at træne sig op. Ja, det har vi jo ikke. Det er en god aflæring fra Mini til Kasper Junker. Junker afsted. Stage! Kæmpe mulighed til Jens Stage. Først var det Ankersen tidlig i halvlejen, der næsten på samme måde brændte en bare modsat side af mål, og så den her Stage. Ankersen slipper den til Stage. Ankersen med en god mulighed. Ankersen, kæmpe redning af Sebastian Melitz. Spelmann kommer på bolden foran tyskeren, og der er offside. Melitz, han reagerer ikke på den. Men han har, nu har vi ham så ikke billedet her, men han har bare læst den. Der må være plads andre steder på banen. Ankersen er ikke offside. 2-2 nu fra AGF, og det er Ankersen, trækker ind i banen. Får den ind foran, og den bliver næsten skrabet ind til et selvmål. Amini kaster armene i vejret for at få publikum med. Og aarhusianerne responderer ved at rejse sig op. AGF'erne plejer at smide point til allersidst på hjemmebane mod Sønderjyske, men den her gang holder de den hjem og tager 2018-2019 sæsonens første sejr. David Nielsen jubler, og Jens Stage med anførbindet gør det samme, for han havde chancer til at fordoble den føring, som Mustafa Bundu sørgede for i første halvleg med et powermål.